Hej alle sammen og velkommen til den her video. Vil I lige se, hvem der er kommet? Hej, Holly. Hvor har vi lavet BFF-ringen? Ej, hvor er de flotte. Er det best friends-ringen? Moster, min... Ej, har du også sådan nogle, Holly? Det er det, hvor er min. Det, i går var det, at jeg lige måtte komme med ud. Så jeg var for rostret med min far. Nå. Best friends, hvad? Og mosteren, yes. Ja, så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanneville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Altså, tager man med fingrene, og tager man med gaflen? Der er en gaffel der, Holly. Okay. Kan du godt lide morfars guacamole? Jeg tror faktisk, jeg har smagt den en gang, men jeg tror det er lidt. Det var, når jeg vejede, jeg tager den største, det var, så jeg kan tælle for to. Hvad med Malle? Ja, vi kan sætte den, der er Malle, som ja. Man også kan nå, ikke Malle? Ej, vil du være, Holly, du minder mig? Nej, tak. Salat? Nej, fy pokker, morfar. Jeg mener, min mor har lært mig med sådan nogle her, så det ikke alt løber ned i bunden, når man holder det. Er det ikke ligesom, jeg gør? Ja. Jo, det er ligesom det. Må jeg se, kan du tricks, Holly? Holly, hun har lært mig det. Jeg tror ikke, du skal tage den herud. Den var ind over. Jo, men det er fordi, det er meget smart, det her. Nu er det Holly, der laver det. Okay, jeg tror i hvert fald, det er sådan her, og så pakker man den sådan her, og så holder man her, og så presser man den så langt ind. Nej, det er ikke sådan, jeg gør. Så går man sådan her. Jeg plejer at pakke den ind først, og så tager jeg den over. Se, og så rører det næsten ikke ud. Åh, det er smart. Men så skal man så lige vente. Smil, Malte. Ja. Det var smart, hva'? Det var så smart, ja. Og en anden ting, vil I høre, hvad det er? Du minder mig om din mor, da hun var lille. Mm-hmm. Ved du hvad, hun altid sagde, da din mor var en lille pige? Mm-hmm. Hvad skal vi have spist til aftensmad? Det var det første nat, jeg spurgte om, fra jeg hentede hende i børnehaven, fra hun var 5 år. Ja. Det første, hun spurgte mig om, mor, hvad skal vi have til aftensmad? Mm-hmm. Og jeg hørte, du sagde i dag, ej, skal vi have crispy kylling? Til sagholdet. Og så skrev jeg til Nadja, jeg tror altså, at Holly glæder sig til, at vi skal have madpandekager til aften. Så skrev Nadja tilbage. Jeg skal ikke tage, når jeg er selv træt ud. Jeg lige tager en lur. Jeg skrev Nadja tilbage. Ej, hvor hun sjov. Hun har altså på aftensmad. Så skrev jeg så op, ved du hvad? Hun minder om dig, Nadja, da du var lille. Jeg er faktisk stadig lidt sulten. Ja. Hvad så med Michelle og Mason? Er de taget hjem? Ja. Kørte mig, men sikke et uvær, Holly. Jeg var lidt nervøs, da I to fandt på, at I skulle lege i dag. Det er tordnet og lynet her i Jyllinge. Ja, men jeg spørger mig også tre derude. Ja, det var helt sindssygt. Hvordan var vejret at køre i, da I kørte? Tror du, hvis det der er så meget træ, det vælter mod os, tror du, så det rammer os? Jeg tror altså ikke, det vælter sker. Nå, bare snak, Holly. Altså, det er dit værd, sker. Ude os. Der skete ingenting næsten. Nå. Nå. Altså, da vi kørte, var der heller ikke så meget. Nå, her har det altså virkelig godt. Jeg lover dig, Holly. Da vi kørte, der var der slet ikke noget. Mm. Altså sådan, det var bare, der var bare skyer, der var sådan. Mm. Der var lidt grå skyer, men der var også bare helt hvide nogen. Mm. Og så kørte vi egentlig bare, der var ikke noget tidspunkt, da vi kørte, at der var regn. Nå. Kun da vi var derhjemme og sad. Ja. Fordi jeg synes, det var, jeg var lige ved at skrive til din mor, ej, jeg ved ikke rigtig, om jeg skal købe det værd. Mm. Men så tænker jeg, det kan jo godt være, hvad er anderledes i Viby, og det var det heldigvis. Ja. Jeg skal jo også salat på, Holly. Det er jo noget sjovt herinde. Mamma, der kommer også kun et lyn ned hos os, tror jeg. Nå, der er mange her. Ja, og jeg elsker guacamole. Det kan også være, at der var sådan nogle små lyn, fordi lige pludselig, så sad han på mit værelse, og lige pludselig kan jeg bare høre noget. Og så har vi næsten døren åben, fordi vi synes, det er lidt hyggeligt at høre på de der regnbuer. Ja, det synes vi også. Og så lige pludselig så kommer der bare sådan en kæmpe lyd, så bare sådan... Ja. Hvad siger jeres hunde til det, Holly? Altså, de ligger bare sover. Ja, men vores hunde ser så heller ikke noget. Der er jo nogle hunde, de er bange for tordenvejr. Mm. Og jeg synes egentlig, vores hunde, Thomas, de reagerer ikke rigtigt på nytårsaften, hva'? Mm. Eller tordenvejr. Mm. Synes du, de reagerer med det, da det var nytår? Nej? Ja, der reagerede de lidt.
Gjorde det det? Jeg synes ja, ikke rigtigt. Nytår. Ja, når, altså, når man lyner og regner, så siger de ikke så meget mod dem. Nej. Men Lars og Woody gider ikke rigtig ud i regnen. De kigger bare, når regner. Ej, de gider vores heller ikke. Hver gang jeg åbner døren, siger, nu skal jeg tisse. Og så opdager de regner. Nej, så skal de i hvert fald ikke ud og tisse. Nogle gange kan Lars godt, hvis han virkelig skal tisse, så løber han bare ud hurtigt. Så kommer han ud med en helt våd. Ja. Og så... Og vores gider heller ikke at være alt for længe ude, når det regner. Det gider det ikke. Hvad så? Hvad har I planer for i aften så? Ja, vi skal lige fortælle noget. Vi skal lige fortælle noget. Ja. Og husk godt, I må spørge Malle, om hun også vil være med i jeres lege. Det kan jo godt være, Malle også har lyst, ikke Malle? Mm-hmm. Jeg ved ikke, hvad vi skal lave. Nej, men jeg tænker på en anden. Vi har glemt at fortælle. Vi har glemt at fortælle, at... Jeg tror gerne, Malle vil sige noget. Ej, der er ikke noget værd, når man har noget galt i halsen. Er du okay, Malle? Okay. Skal du lige have dumt i ryggen? Nej. Eller? Okay. High five. High five. Tag et tungt, Malle. Hvor er det? Nå. Men Holly skal sove her. Og Holly, nu er jeg lidt spændt på, om det kommer til at gå godt. Fordi jeg ved ikke, om jeg fortalte om sidste nat, Holly sov her to gange. Første nat gik godt. Så ser jeg, hvor jeg kunne sove her en nat. Men anden nat, så fik du lidt hjemme, ikke? Mm. Ja. Og jeg skal have, at mor siger også, at, det, at hun kun kan undvære mig i en dag. Ja, det ved jeg. Du er meget tæt på din mor. Men vi er glade for, at du kommer og leger med Sofia. Sofia er altså kedet sig lidt her. Nu trænger Sofia snart til at komme i skole. Ja. Hvad med dig? Har du også kedet dig lidt her i slutningen af sommerferien? Vi starter, altså jeg ved ikke om det er det, men starter Sofie og Malle også den 12. Nej, jeg tror det starter torsdag den 10. Er det ikke rigtigt, Thomas? Jo. Er det ikke den 10. Malle? Det var at min veninde, jeg startede med at tro sammen med min mor, at det var den 7. Nej, der står altså... Men vi har... Nej, jeg tror også, det er torsdag den 10. Og så skriver jeg lidt med min veninde, så siger hun, nej, det er den 12. Ja. Og så bliver jeg bare helt forvirret. Ja, det så kan jeg godt. Så nu ved jeg slet ikke, hvornår det er. Skoleferie, Roskilde, det kan jeg fortælle. Jeg har altså også tjekket som Malle, og jeg er helt sikker på, at der står torsdag den 10. Ikke? I hvert fald i Roskilde Kommune. I skal huske, det kan være anderledes, hvor I går i skole. Men jeg vil også sige, at det er en sjov dag, at børnene skal starte en torsdag. Men måske er det også for, at børnene kan få en stille start, at man lige starter torsdag. Ja, så skal de lige klare torsdag, fredag, så er det weekend, og så starter en hel uge. Det er jo langtidsferie, og så starter skole. Ja, det skal en lørdag. Man starter i skole på en lørdag. Det er min veninde. Jeg var også lidt forvirret i det, fordi ja, det kan jeg troede, at det var den 7. Når jeg sagde et stykke. Ja, ja. Nej. Hvad er det? Det sker bare ikke. Hvad er det? Hvad sker der? Sker der noget i dit hoved, Holly? Nej, det er noget, jeg tænker. Efter I sagde, at jeg skulle starte på en torsdag. Så det er ikke en god dag. Hvorfor? Kan du ikke lide torsdag? Det kan være, at hun har fået en ny schema, jo, så sker der måske nogle ting. Hvad sker der? Altså, jeg ved ikke, om de lader det om, så jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad der sker. For mig skal jeg 2 timer HDS, og det skal jeg også fredag. Vi har fået 4 timer i stedet for 3. Jo, det kan du godt lide. 2 den ene dag, 2 den anden dag. Ved du allerede, hvad du har timer, Sofia? Ja, det har vist os det, men jeg kan ikke huske alle sammen. Jeg ved det jo ikke, men... Må de ikke vise det? Nej. Nå, de har allerede vist os det, det gjorde de, inden vi gik på sommerferie. Nej, de har heller ikke vist os det, så jeg ved heller ikke, hvad der var den torsdag. Men før, at vi gik på sommerferie og skulle op i 4, så havde jeg både engelsk om torsdagen, og så havde jeg også HDS, men det er også lidt godt, men der er 2 ting, der hedder. Hvad var det? Og det er engelsk og idræt, og den torsdag. Det kan jo godt være, det er, jeg har ændret sig. Ja. Ved du godt, at Malle skifter skole? Men du har stadigvæk dig i 2 stykker på samme skole, ikke? Nå, nu skal vi spise. Jeg skal spise med mig, inden I er færdig. Tak fordi I så med på den her aftenvideo. Måske optager pigerne nu, de skal sove sammen. Husk at abonnere, give videoen et like, og så ses vi senere. Hej hej! Hej, hej.